Hej og velkommen til denne her vlog her. Jubi! Det er ret lang tid siden jeg sidst har vlogget, så det havde jeg lige lyst til. Og så på sådan en fredag i dag. I dag er det fredag den 11. november, så nu nærmer vi os jul, så det er mega fedt. Jeg har næsten lige fået bestilt pizza, fordi det bestiller jeg jo hver fredag, og i dag vil jeg have sådan en pizza med nachos og oksekød, så det er mega lækkert. Men nu skal jeg til at så gøre rent, fordi det er derfor jeg er fri hver fredag, det er fordi jeg skal gøre rent i min lejlighed, og nu er klokken 11. 15, kan I se her, så ja, så det vil jeg til at gå i gang med, og så når jeg har gjort det, så skal jeg bare slappe af og hygge mig foran computeren, når jeg jo også skal også have lavet mad i dag, fordi det gør jeg også hver fredag, som jeg har noget med at tage med, når jeg skal på Gimle, sådan varme mad og sådan noget, i stedet for at jeg skal have en bolle med og sådan noget, så. Og så har jeg også til, hvis de skal have noget i hus 11 til aftensmad, som jeg kan lide, så kan jeg få noget af mit eget mad, så ja, det kan jeg også godt se. Min fryser, den er ret tom for mad, på den øverste hylde i hvert fald, og så den nederste hylde, det er mine slanger. Mad. Så yes, jeg har lige en portion lasagne tilbage, den er der. Den skal jeg så have her i dag til frokost om 44 minutter, hvis jeg altså når at blive færdig med at gøre rent inden. Så yes, så velkommen til denne her vlog her. Så har jeg fået gjort rent, og nu er klokken 12.01. Så ja, det er rigtig fedt. Så nu er jeg lige ved at få varmet min frokost, fordi det kan jeg jo selv gøre nu, fordi jeg har fået en mikrobølgeovn i fødselsdagsgave, kan I se. Så er min lasagne derinde, og så jeg plejer at give min mad 5 minutter, og så er det dejligt varmt og sådan. Også på high, så det bliver rigtig varmt og så dejligt varmt og sådan. Og så kan man se på den der, hvornår den er færdig, fordi den stod på 5 til at starte med, og så kører den længere og længere deroppe, og sådan der, den står lige sådan færdig. Så det er mega fedt. Som lige om kort tid, så er der frokost til mig, så det er mega lækkert. Så er der frokost til mig, en bøtte lasagne, kan I se. Så det er mega lækkert, og nu dukker I til. Så det er mega lækkert, en bøtte lasagnette. Lasagnette, det er rigtig god lasagne, så det er mega fedt. Så det skal lige køles lidt ned først, og så spiser jeg, så det skal nok blive lækkert. Så har jeg fået spist frokost, og det var mega dejligt. Jeg har lige fået ryddet op efter mig, kan I se her. Så nu står det over i vasken, altså bøtten med lasagnen og kniv og gaffel og sådan noget. Fordi jeg har min egen rengøringskone, hvis man kan sige det. Det vasker min far op hver gang, han kommer hver en dag. Så indtil at jeg får en bordopvaskemaskine i hvert fald, så kan jeg godt selv gøre det. Men jeg gider ikke at gøre det i hænderne. Jeg venter til at få fat i en bordopvaskemaskine, ligesom Rikke hun har. Hun har også en bordopvaskemaskine, den er mega fed. Men så står det bare lige her, nede i vasken, indtil min far han kommer og skal træne med mig, så han også lige kan vaske det op og sådan noget. Så det er rigtig fedt. Så nu er klokken 12.28, så om 2 minutter så klokken 12.30. Og jeg skal ud og lave mad til, sådan jeg har mad til, når jeg skal på Gimle. Og hvis vi skal have noget her i huset, som jeg kan lide og sådan noget. Så ja, så det vil jeg få gjort, og det er jo boller i kaj, jeg skal lave i dag, så det bliver mega lækkert. Så har jeg fået lavet mad, jeg har fået lavet boller i kaj, så nu skal det bare lige køles ned af. Bollerne de er kommet i sovsen, så nu skal det bare lige køles af, før det kan komme i bøtter og sådan noget. Så det er mega fedt. Og jeg er lige i gang med at opdatere min telefon, kan I se. Til iOS 16.1.1 simpelthen. Så det skal nok blive fedt at få den opdateret. Det er altid dejligt med nye software opdateringer til sine ting. Så ved man, at det virker. Og så skal jeg også lige have hængt noget vasketøj op, kan I se her. Der i den her kurve her. Og så mit tørstativ derinde bag min badstol, eller sådan hen ved badehåndklædet og forhænget og sådan noget. Så det vil jeg lige få hængt op og sådan noget og få gjort det. Så er min telefon blevet opdateret, og jeg har fået hængt vasketøj op. Det hænger herude på badeværelset til tørre. Det lige der, kan I se. Så det er rigtig fedt. Så nu tror jeg bare, jeg vil sidde foran min computer og slappe af. Klokken den er 13.38, og jeg skal jo... Hold din kæft, Siri. Og jeg livestreamer jo her hver fredag fra 14.30 til klokken 5. Så der er ikke så langt ud til, at jeg går live. Jeg skal lige åbne OBS Studio og åbne Spotify og sat mit webcam til og alt sådan noget der. Eller sat det til at åbne det og sådan noget. Og gør det klar til 14.30. Så ja, så nu vil jeg bare sidde og hygge og slappe lidt af ved min computer. Så er der kommet boller og kaj ind i min fryser, kan I se her. Så nu er den fyldt op i min fryser. Med 6 bøtter med boller i kaj, og så mus og rotter forneden, og så
6 bøtter boller kaj forår. Så yes. Så det er mega lækkert. Så nu har jeg mad til hele næste uge, så det er altid lækkert. Og nu er klokken 14.13, så om 17 minutter, så går jeg live på Twitch. Så det bliver rigtig hyggeligt. Så er jeg klar til at livestreame. Jeg har fået gjort det klart her, kan I se. Med Spotify og Discord, fordi Daniel han plejer at være med på min livestream til fredag. Og med OBS Studio, der er jeg. Hej. Og så med webcam, der filmer deroppe. Også med mit Elgato Ring Light. Så det er mega lækkert. Så nu er klokken 14.26, så om 4 minutter, så er jeg live. Så yes. Så ja, så jeg skal til at gøre mig klar og sådan noget, så det bliver fedt. Åh nej. Hej. Okay, jeg kommer lige om lidt. Jeg ses. Nå, jeg bliver nødt til at smutte min pizza, den er kommet. Hej, tak fordi I så med i streamen. Håber I får en god weekend. Hej. Så har jeg fået livestreamet, og det blev en lidt kort afslutning, fordi jeg bestiller jo pizza hver fredag, og det plejer jeg at bestille til klokken 5:30, altså 17.30. Men det er lidt forskelligt. Nogle gange så kommer ham der pizza med min pizza tidligere, eller så kommer han med den sådan lidt senere. Og i dag der fik jeg den så allerede klokken 5 eller deromkring. Det var i hvert fald, da han ringede, at han holder uden for en bofællesskab og sådan noget, så jeg fik lige sluttet min stream lidt hurtigt i dag, så ja, men det var også en halv time, han kom før, så, men det er altid fedt at få pizza, men det var lidt irriterende, jeg blev nødt til at stoppe min stream så bræt, eller så hurtigt, så, men det var det lækker pizza, så det var mega lækker, der kommer et billede op af pizzaen her, så det var en mega lækker pizza, men det er de pizza, som Byens Pizza, de laver, som sædvanligt, de plejer altid at være gode, den Byens Pizza, de laver, så det er rigtig fedt, og nu klokken 17.55, om 5 minutter, så klokken 6, om 1 time og 5 minutter, så kommer der Disney Show. Så jeg vil lige få, jeg har lige lidt mere tøj, jeg skal hænge det op på mit tørstativ eller sådan noget. Enten så skal jeg hænge det op, eller så skal jeg bare lægge det samme feed og være det tøj, som det ved jeg ikke, men det finder lige ud af. Og så vil jeg bare sætte mig for at se lidt YouTube og slappe af indtil der kommer Disney Show klokken 7. Så har jeg fået kigget på det der tøj der, og det var tørt, så det skulle bare lige ligge sammen, så det var dejligt. Og så har jeg lige fået taget noget læbepomade på, fordi mine læber de var tørre. Og så har jeg også lige fået taget noget creme på her, fordi mine hænder de var også tørre. Det bliver de sådan her om vinternagtigt og sådan noget. Det er lidt irriterende, så. Så ja. Yeah. Men nu klokken 18.15, så med 45 minutter, så er klokken 7. Så jeg vil lige få set lidt YouTube indtil klokken den er 7. Så har jeg fået set Disney Show, og ja, yeah, det var mega dejligt. Og det, ja, yeah. Så nu vil jeg bare sidde og slappe lidt af og så hygge mig, så det er nu hyggeligt nok. Så har jeg fået slappet lidt af, og jeg har fået set nogle YouTube-videoer og sådan noget, så det er mega fedt. Og ja, yeah, jeg er kommet i nattøjet, kan I se her, og jeg har fået dyne på med Spider-Man. Yubi! Og Spider-Man hovedpude. Yubi, dubi, dubi, yeah! Kan I se her? Og så med hovedgade op, fordi det her, det er jo en elevationsseng, og så skal Dino rulle ned. Og så skal jeg bare lige slukke lyset, og så skal jeg bare lige sidde lidt med min telefon og kigge lidt Instagram og sådan noget. Så nu er klokken 00.03 om natten, så yes, så nu er det den 12. november, så ja. Men jeg vil til at afslutte den her vlog her, så hvis du godt kunne lide at se med i den her vlog her, så må du gøre en like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej hej!